Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil forklare lidt om det navn, der ligger her foran mig på bordet. Det er et SRAM Automatix navn, og det der er lidt specielt ved det her navn, det er at det for det første kun har to gear, for det andet så er det automatgear. Hvordan det virker, det vil jeg lige vise jer, når vi kommer ind i navet. Og for at komme ind i navet, så starter vi med at løsne de to møtrikker, der er her. Når vi så har løsnet dem, så piller vi bremsearmen af her. Og vi kan sådan set hive alle vindmanden ud af navhylsteret nu. Når vi så er herinde, så her på toppen, der har vi en lille spændeskive, der sidder fast. Den kan vi lige fjerne med en skruetrækker her. Sådan der. Så sidder der en lille spacer her. Den ser sådan her ud. Så har vi sådan set adgang til hele navet her. Den øverste komponent, der sidder her, det er vores rulleholder. Og den kender vi for eksempel også fra et Shimano Nexus 7 nav. Fra Shimano Nexus 3 nav blandt andet. På den, der sidder vores lavgearspaler her. Og der sidder selvfølgelig rullerne på, som er dem, der falder af her. Sådan der. Så har vi den her lange del her. Det er faktisk en kobling. Den ser sådan her ud. Så har vi vores aksel her. Med et enkelt solhjul. Vi har lidt leje her. Ups. Så har vi den her del, og det er faktisk den her, der gør navet lidt specielt. Det her, det er et kronhjul, om man vil. En tandkrans. På den, der sidder der de her to vægtklodser. Og det er dem, der gør, at gearet bliver automatisk. Det, der rent teknisk sker med den her, det er, at når det her nav, det roterer med en vis fart, så klapper de her to ud. Det de gør, det er, at de går ind, aktiverer eller låser de paler, der sidder herinde. Dem, der sidder der. Det palerne gør, det er, at de låser den ring, der sidder herude, som vel er en slags griberring, kan man godt kalde den. Den har ikke et rigtigt navn. Når dem her de er slået ind, og vi kører i første gear, så er der friløb i den her griberring. Når dem her de så bliver slået ud, og palerne bliver aktiveret, så jeg kan vise det her, så jeg kan godt se, så bliver der egentlig låst, så bliver den låst den ene vej, det vil sige, at den kan nu gribe fat i navet, og få det til at køre i anden gear. Det er faktisk sådan, det rent teknisk fungerer, så mega enkelt nav. En anden vigtig del, jeg lige glemte før, det er selvfølgelig den, der sidder hernede på akslen, som går ud over solhjulet. Det her, det er vores griber, som lidt unikt er kombineret med planethjulsholderen og planethjulene. Den er selvfølgelig også vigtig. Så er vi kommet til kraftens vej, og jeg vil naturligvis starte med første gear. Jeg har valgt lige at tage den her slyngkobling skråstreg tandkrans af, fordi den er faktisk ikke påvirket af første gear. Den lægger vi lige væk. Første gear her, når jeg træder rundt, nu vender den lige rigtigt også. Når jeg træder rundt i mine pedaler her, så hedder kraften her, den hedder griber, så er den planethjulsholder, så går kraften direkte videre op i den her kobling her, altså på den lange del. Den går så videre op i rulleholderen, ud i lavgearspalerne og ud i navhylsteret. Så kraftens vej i første gear kan næsten ikke blive meget mere simpel end det. Så er vi ved kraftens vej i andet gear. Og her der har jeg valgt at fjerne koblingen, og jeg har valgt at fjerne rulleholderen. For de bliver heller ikke påvirket her.
Så kraftens svar i anden gear, det er således her. Når jeg træder rundt i pedalerne, så hedder kraften nu griber. Ups. Så hedder den planethjulsholder, planethjul, tandkrans. Så er min slyngkobling aktiveret. Det vil sige, at den her, den nu tager fat i navet, når jeg kører rundt. Det vil så sige, at kraften fra tandkransen, den går så ud i den her griber, cirkel, griber, dims her, ikke? Og ud i navet. Så kraften til anden gear er heller ikke specielt lang, men egentlig meget sjov. Der er ikke en særlig høj gearing på det her. Første gear er jo egentlig direkte træk, i det den ikke rigtig kører igennem. Altså der sker ikke nogen op- eller nedgearing, det den ikke kører igennem nogen planethjul. Eller nogen tandkranse eller kronhjul eller noget som helst. Så første gear er egentlig direkte træk, og så sker der en opgearing på 136% op i anden gear. Så det er altså ikke ret meget, man kan få ud af det her nav. Man kan sige, minimal dele, minimal vedligeholdelse, så er det et meget smart nav til inde i byen. For at vi kan servicere sådan et SRAM Automatix nav her, så er der få værktøjer, vi skal bruge. Det første, det er sådan et par konusnøgler her på 22 mm. Jeg har taget dem fra Shimano. Man kan også bare bruge nogen fra whatever brand. Og en skruetrækker med flad hoved selvfølgelig, fordi vi skal ind og have fat i den låsering, der sidder heroppe. Og der passer det med, at man lige kan få en skruetrækker ind. Nej, det var det, I så i starten af videoen. Ja, og selvfølgelig fordi, at de 22 mm møtrikker her, de holder, de holder bremsearmen på plads. Selve service, jamen der skiller vi navet ad, og så dypper vi faktisk enheden her ned i noget gearolie. Selve lejerne, de skal smøres med en universal fedt eller en god lejefedt. Og bremsebakkerne, som sidder som sidder her, de skal smøres med noget varmebestandigt fedt. Og det er sådan set det. Easy peasy.